bare tage os to her. Tillykke med prisen. Tak, du må bare kigge. Ja, jeg kigger. Hvordan er det at få sådan en fin pris? Ærespriser. Ja, men det er rigtig dejligt. Det er super dejligt, og det er også meget afslappet måde at være her på. For jeg har jo fået den. Ja, du har fået den. Hvor længe har du vidst det? Jeg har vidst det et stykke tid. I sensommeren, så ja. Så længe? Ja. Hvordan får man sådan en nyhed? Jeg tror, at jeg er virkelig dårlig til at tage telefonen. Så til sidst var de nødt til at skrive en sms. Vil du ikke godt lige tage telefonen, for der er noget vigtigt, vi gerne vil sige. Ja. Så, nå, okay. Og hvordan reagerede de så? Der, jamen, jeg blev virkelig, virkelig glad. Jeg synes, det har givet mig, altså i aften er alting sådan lidt flimrende, og alle er lidt nervøse og sådan noget. Men jeg har haft nogle uger, hvor jeg bare har haft det godt i mit nattøj, og har kunnet gå og nyde det. Men også fordi, at det er en fin anerkendelse fra branchen, min egen branche. Det tror jeg altid, at jeg er super glad. Det er den bedste pris at få. Og hvordan ellers er det, optræder du stadigvæk? Hvor meget optræder du? Hvad skal der ske næste i nye år? Andreas og jeg, vi spiller både med band og os to. Andreas, er det din mand? Ja. Godt. Så mellem 60 og 100 koncerter om året. Gør du det? Så vi er rarlig meget ude at spille. Ja, ja. Ja. Og så skriver jeg bøger også. Så børnebøger? Jeg også ved at få lidt kig af det hele. Okay. Men nej, jeg skriver voksenromaner. Voksenromaner, okay. Men jeg tror, at vi er ved at finde balancen i det. Jeg tror, at vi er ved at finde ud af, hvordan... Men hvordan er det efterspørgsel efter dig? Det må da være dejligt. Altså, efter så mange år, du har været rigtig mange år i branchen. Jamen, jeg tror, at jeg oplever, at det, der er sker med musik, det er, at folk kommer for at høre deres egen historie. Deres børn har hørt 20 børn, eller de er selv blevet voksne. Så der er sådan en fornemmelse af, at man er med i deres historiefortælling. Så det er meget sådan rørende i koncert, faktisk. Så det er en meget bred målgruppe, du har? Det må man sige. Ja, ja. Og hvad er det ellers? Er der sket noget spændende her til jul? For jeg arbejder alt for meget. Kommer du aldrig ud og rejse og sådan noget? Skal du ikke? Er det noget, I har planer om? Min datter har lige haft givet mig en tur til Paris i 60 års fødselsdagsgave. Okay. Og ellers så skal jeg være sammen med en lille del af min familie, og det er bare utroligt. Hvordan forløb din 60 års fødselsdag? Hvornår havde du det? Ja, det kan jeg tog til Italien og inviterede mine børn med og deres kærester. Nå, fedt. Og det var helt fantastisk. Det var serenader under stjernerne. Okay, altid. Ja. Tusind tak. I lige måde. Smukt.